Her nu, der ønsker vi god fornøjelse med Niels Hausgaard Show. Lad os sammen marchere i tryghedens hære, mod en verden i frihed og fred. Jeg skal lave noget, som jeg aldrig plejer at lave, nemlig noget, der handler om det, og gøre det, som jeg gør, så tager rundt og synger og spiller og sådan noget. Det plejer ikke beskæftige mig med, fordi det interesserer dybest set ikke rigtig nogen. Men nu gør jeg det så alligevel. Jeg har en god, gammel ven, som I sikkert kender, Allan Olsen, kollega, og fra Frederikshavn. Og vi har tilbragt mange stunder sammen, og det har altid været sådan, at vi er vidt forskellige i udtryk og også i vilkår. Han er hårdt ramt af det med at have fans og sådan nogle ting. Det har ikke været så hårdt for mig, synes jeg. Og der kommer altid nogen rende og skal have autografer, og jeg ved snart ikke hvad. Der findes ikke den lægemsdel, jeg ikke har set Allan skrive på. Jeg kan huske en gang, jeg så ham, det var i Vestjylland. Der skrev han alligevel på den største røgeball, jeg nogensinde har set. Det var helt forskrækkeligt. Det var sådan, han stod der med kuglepind. Jeg sagde også til Allan, skrive hellere stort. Ellers kan det jo ikke ses på sådan et stort område. Og han skrev godt til, Allan. Med kærlig hilsen og god sommer fra din Allan Olsen. Og der havde færdig lige meget, hvad han gjorde. Der blev kun en prik, den fulgte med kuglepind rundt. Og så var han sagde til mig, hold den lige. Og der måtte jeg sige, nej, det her, det har jeg ikke noget med at gøre. Så måtte han lige stramme lidt ud, og så skrive. Og da han slap, der var det der faktisk den mindste autograf, jeg har set nogensinde. Men min egen bror er en meget stor fan af Allan. Helt utrolig. Og det har han været i flere år, og det er vi egentlig glade for. Fordi man kommer ikke ind til ham, uden at Allan ligger på CD-spilleren. Og Allan har afløst Freddy Brek. Og det var vi var virkelig ved at være trætte af at høre Rote Rose. Men ikke fordi jeg skal til at fortælle en hel masse om min bror og hans familie. Det har han faktisk frabedt sig. Og jeg er ikke den, der skal gøre deres liv vanskeligere, end det er i forvejen. Det er der slet ingen grund til heller. De går derhjemme. Deres søn er rejst hjemmefra for længst nu og blevet gift. Og I ved, hvordan det er, når sådan et ældre ægtepar kommer til at gå alene hjemme bare med en hund, som så skal prøve at fylde hullet ud efter sønnen, der har rejst. Det var en ret stor søn, vi snakker om her. Det er godt nok også noget, en hund, en ret gammel labrador, Mutti, som er kraftig, har ganske få tænder tilbage, men de kan lugte helt vildt, de få, der har. Og jeg synes jo, at det blev for mig, at de påstod hele tiden, at Mutti er så klog, så det er helt utroligt så klog. Det har så gået lidt stille med, når jeg har været der. Men den forstår alt, hvad de siger de, og så de er begyndt at tale i koder. Og det synes jeg er for mig over for en hund. Jeg går hen og spiser ved dem en aften, så råber min svinde ude fra køkkenet, så cykler vi! Jeg tænker, hvad er det nu gang i? Og min bror råbte, der er cyklen på bordet! Det var den, og så tog vi det ud. Og så var det jo fordi, den forstod ordet både mad og spise, og hvis den hørte det, så den sætte sig ud til bordet og tæk, og ånden så kraftigt hen over bordet, så vi ikke kunne spise. Og vi skulle også sidde og cykle lige så stille, så det ikke klirer med tallerkenen. Jeg synes, det er i overkanten eller noget. Jeg har aldrig hørt min bror skælde Mutti ud. Det gør han ikke. Jeg har hørt ham en gang være irriteret, fordi de har fået nyt gulv ud i køkkenet, så det imiterer parketgulv. Det er simpelthen så praktisk. Det er helt vildt. Man kan spille hvad som helst på, det kan bare lige. Det er som om det er rent teflon. Men det har jo så den kedelige egenskab, når der går en gammel hund, der aldrig kommer ud og slider kløderne af. Den går derpå, så siger sådan klik, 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 og det er så irriterende. Min bror kunne ikke tage, så jeg hørte ham sige irriterende til en gang. Mutti, læg dig hen i din gyngang. Så sagde han, gyngang, helt ærligt. Jamen, det var så den kog, den havde med tæpper i og sådan. Det kaldte de gyngang, for ellers forstod den ikke, hvad det var, de mente. Klog hund. Og det kom til, at Mutti begyndte med, når de var alene hjemme, og også om de om natten, når de sov, så kunne Mutti finde på at kravle op i sofaen, hvordan den så kom derop.
og tisse i sofaen. Jo. Og det er meget, meget ubehageligt. Fordi hvis det er bare på tæt, det kan man jo gøre rent, men en hel sofa med fjeder og stopninger og sådan noget. De har brugt kilovis af kartoffelmel for at prøve at redde det. Og alligevel, når man sådan sad ind om aftenen og sagde, at jeg blev lidt varm, så kunne man jo godt mærke det efterhånden. Selvom min bror er flink til lige at putte lidt papirsprit på, for lige at tage det her. Det blev faktisk sådan til sidst, når man kom udefra og gik ind i deres stue, så slog det en meget kraftigt i møde, den der. Og så blandede med Allan Olsen, den er ham bare alligevel. Og så det endte med, at de skulle have fat i det, der i gamle dage hed en hundetræner. Det hedder en hundecoach nu. Han skulle komme og coache Mutti. Og lære den at bruge de ressourcer, den har i sig selv. Og den dag, han skulle komme, der tog jeg lige derhen, for jeg godt høre, hvad han sagde. Så coachede han også lige min bror og hans kone lidt. Og det var sådan noget med... Han lagde ud med at sige, ja, Mutti er jo en hund. Der så de meget skeptisk på hinanden, så de veksler blikke, som det hedder. Altså, for en hund er det meget vigtigt at vide præcis, hvor i hierarkiet den befinder sig. Hvem bestemmer, og hvem bestemmer ikke. Og Mutti var kommet i tvivl. Det var vi faktisk flere, der var. Og som han sagde, når Mutti tisser i sofaen, så er det fordi, den forsøger at dominere jer. Og det må den ikke slippe godt for. Det er jer, der skal dominere den. Ja, det bliver værre svineri, det kan jeg lige så godt sige. Det var da helt forskrækkeligt. Jeg vil næsten sige, at den gyngang blev ikke til gyngang igen. Men det var nu slet ikke det, jeg ville ind på. Det var Allan. Fordi det er blevet sådan med Allan og mig, at vi igennem årene, der har vi begyndt at sige grimme ting om hinanden på scenen. Jeg ved ikke hvorfor, og han har faktisk været værre end mig. Men jeg synes, det er barnligt, jeg synes, det er plat, og for mit vedkommende, der skal det stoppe. Jeg vil ikke være med til det mere. Så fra med i år bliver der ikke sagt mere grimt fra min side om Allan. Det er helt sikkert. Det vil så ikke komme bag på mig, om han fortsætter, men det må han selv om. Allan har skrevet så mange gode sange, og en af dem, det er den her, jeg har også sunget sammen med Allan. Nu har vi så rejst rundt og sunget i nogle måneder, og har været udsat for flere gange, at der er kommet folk op og sagt, I synes helt klart, jeres version er den bedste. Han er en af de sidste, der spiller sådan her. Han er en af de sidste, der ikke kan lade være. Ikke fordi det er smart eller særlig svært, men fordi det er det eneste han engang har lært. Han kunne købe sig en PC og bytte den nu med en dolk, skære sine fingre af sig og give dem til folk. Han kunne drukne i havvand og drive i land i en havn. Straks vinden har lagt sig, husker ingen hans navn. Du kan møde ham om natten i et billigt hotel. Der står han og spiller mest for sig selv. Og folk de snakker og drikker imens, og pisser på det eneste der rigtig er hans. Lad være med at ynke ham, når han slutter sin sang. Han er vant til bifald af en enkelt hånd. Tro ikke han er unplugged eller noget i forstår.
Han er mig mere end unplug. Han er unplugens mor. Og du kan møde ham om natten i et billigt hotel. Der står han og spiller mest for sig selv. Og folk de snakker og drikker imens og pisser på det eneste der rigtig er hens. Det er en mærkelig tid, vi er i, synes jeg. Bare sådan en ting som det, at børn er begyndt at brænde deres skoler af. Det har vi da ikke set før. Jeg skal nok indrømme, da jeg gik i skole, vi snakkede meget om det. Det gjorde vi. Men vi gjorde det ikke, og vi var heller ikke engang tæt på at gøre. For det var utænkeligt. Men nu gør man det, så jeg kan ikke lade være med at tænke på, hvad er der sket? Er det et eller andet fuldstændig grundlæggende i vores samfundsudvikling, vi skal have fat i og kigge på? Jeg ved det ikke. Jeg sad på en banegård en nat, og i hvert fald over midnat. Og der løb der en gut rundt, en lidt tyk dreng på 12 år, vil jeg tro, i hvert fald ikke ældre. Han fik rundt og var meget aggressiv og meget støjende, og sparkede til ting og meget destruktiv. Og jeg kunne ikke tænke på, hvorfor ligger den dreng ikke hjemme i sin seng? Hvorfor er der ikke en far, der har sagt til ham, kan du så skrubbe i en sengknægt? Så når drengen kan aflevere sin replik, der hedder, vel vil jeg, så kan faren sige, hvis ikke du ligger i din seng om 5 minutter, så begynder jeg at fortælle om, hvordan det var, jeg var på din alder. Det er altså noget, der kan få de mest hardcore til at markere ret. Det kan selvfølgelig også være, at han lige prøver en sidste med at sige, jamen jeg kan ikke sove. Og så skal faren sige, ja det er jeg sådan set fuldstændig ligeglad med, bare du ligger i din seng. Det kan børn sagtens holde til at få at vide på den måde, fordi sådan, børn kan holde til de mest utrolige ting. De er faktisk ret seje liv. Der skal meget til at rigtig skade dem sådan på længere sigt. Selv forældre med de mest horrible og tåbelige holdninger kan de overleve, og så alligevel rette sig op og være med igen senere. Men en ting, som de ikke kan klare, det er ligegladhed. Det kan børn bare ikke klare. Det ødelægger alting for dem, også på længere sigt. Jeg hader jeg ikke far og mor. Det kunne jeg ikke, selvom jeg ville. Hvorfor gav I mig alt, hvad jeg pegede på? Hvorfor var der aldrig noget, jeg ikke måtte få? Var I fuldstændig ligeglad? Var I fuldstændig ligeglad? Hvorfor lod I mig drikke alt det sodavand? Det kunne I da godt have begrænset. Hvorfor gav I mig penge til alt det sukker og fedt? Jeg ser farlig ud, og jeg er aldrig mæt. Var I fuldstændig ligeglad? Var I fuldstændig ligeglad? Hvorfor sagde I aldrig, nej, gummer du dig? Du må sætte dig herhen med din lektie. Hvorfor hjalp I mig aldrig med andet end penge? Hvorfor gav I mig mindre end ingenting? Var I fuldstændig ligeglad? Var I fuldstændig ligeglad? Hvorfor lod I bare som ingenting, da jeg vælte jeres næsten ny fjernsyn? Hvorfor i alverden slog I ikke i bord? I sad bare der og sagde ikke ord. Var I fuldstændig ligeglad? Fuldstændig ligeglad. Hvorfor holdt I mig ikke fast, inden jeg blev for stærk, indtil mit raseri havde lagt sig? Hvorfor holdt I ikke om mig, når jeg ikke kunne græde, og sagde jeg var god nok lige mig væk? Var I fuldstændig ligeglad? Var I fuldstændig ligeglad?
jeg hælder jeg ikke farmor. Det kunne jeg ikke selv om jeg ville. Hvorfor gav I mig alt hvad jeg pegede på? Hvorfor var der aldrig noget jeg ikke måtte få? Var I fuldstændig ligeglad? Var I fuldstændig ligeglad? Der er rigtig mange, der tit gennem åren har sendt mig og mailet til mig jokes og anekdoter, som de siger, det her det kan du bruge i dit show. Og jeg er altid taknemmelig, fordi det er altid sjovt at læse, men jeg kan faktisk aldrig bruge det. Jeg ved ikke hvorfor, man vælger ikke selv det materiale, man skal bruge. Det vælger sig selv ud undervejs. Og sådan har det altid været, fordi publikum er med til at vælge det. Og det er tit sådan, det mange gange ret aktuelle, det der har stået i avisen, det der er i fjernsyn, det vi alle sammen ved noget om lige nu, og tænker et eller andet om lige nu. Og så kan man sige, hvad har der så været? Ja, der har været den amerikanske valgkamp, og ellers noget det, jeg bemærker som en fin og positiv ting, det var den unge socialdemokrat fra Bornholm, der jo... Jeg synes alligevel... De har ligget meget stille for Socialdemokraterne længe, synes jeg. Men nu er der ligesom... De begynder at røre lidt på sig. Nu er der egentlig begyndt at dyrke sex, så kan det være, at det breder sig. Nu får vi se. Men det er heller ikke så længe siden, at alting handler om herrehåndbold. Og vi blev også, europamester. Det var meget, meget fint. Og jeg tænkte, at det er også en fin ting at have med på scenen, fordi så mange ved noget om det. Da jeg så lidt ramt af, må jeg indrømme, at jeg som barn faldt ned af en meget stejl trappe og slog mit hoved ret voldsomt. Fik en mindre hjerneskade, som jeg faktisk går og bøvler med nu. Det område i hjernen, hvor begejstring for boldspil skulle have siddet, det er fuldstændig ødelagt. Jeg er helt afskåret fra at forstå, hvorfor nogen synes, det er interessant. Jeg kan ikke fatte det. Og det er jo ikke ondt vilje, jeg forsøger virkelig, jeg kan nok aldrig klare en helt kamp, men altså kampe, jeg virkelig har siddet og set på, og så opdager jeg altid, nu følger jeg slet ikke med, hvor bolden er hen mere, så jeg bare kigger. Og så kan det jo ikke nytte noget, og det tog mig faktisk rigtig lang tid at finde ud af, at det er ikke noget, man forholder sig munter til. Slet ikke. Hvis nogen sidder og ser landskamp eller noget i fjernsyn, så skal man ikke komme og slå en tøje, og tro, man slipper godt for det. Det værste, jeg har gjort, det var en gang, det var i mit eget hjem, der sagde nogen og så fodboldkamp, og så da jeg kom ind, så bare for at lave lidt sjov, tv, det var slut til en stikkontakt lige ved siden af døren. Og det var så lidt, jeg gjorde bare sådan her. Men det var nok til, det var frygteligt, det var vilddyr, jeg kom ind til, de var helt op at køre. Der indså jeg, det her, det er ikke for sjov, det er for alvor. Og at det der med, at det gælder ikke om at vinde, det gælder om at være med, det er bare noget pjat at sige. Det gælder om at vinde. Og så er de gjort det, når nogen sidder og ser boldspil, så sætter man i rum ved siden af, og der bliver siden til, det er slut. Hvis jeg er nødt til at gå igennem der, hvor de sidder, så forholder jeg mig positivt til det. Så når man, vinder vi! Men selv sådan en lille positiv bemærkning, den kan afføde et, hold din kæft! Og det er jo fuldstændig uforståeligt for mig, hvorfor det er sådan, men det er det bare. Og den aften, da der var finale i herrehåndbold, der skulle jeg ikke have noget at klinke. Jeg satte mig ind ved siden af i god tid. Jeg kan godt se, der var alvor i alles blik, da de kom. Da familien mødte op, de var klædt om, mange af dem, og havde været i bad, garanteret også. Det var helt alvorligt. Min bror havde rejst sit hår fuldstændig lige tilbage med et eller andet fedtstof. Det er noget, han normalt kun gør til begravelser. Så det siger lidt om, hvor alvorligt det her det var. Han har slet ikke hovedform til den frisyr, det er noget helt andet. Det har jeg aldrig nænder at sige til ham. Og det kan også være lige mig, han er gift, så det kan være fuldstændig ligegyldigt. Men jeg sad derinde, og jeg kunne høre, at de var meget op og køre inde ved siden af. Der skrev jeg da lige lov for. Da så den tid var gået, som sådan noget tager, så kunne jeg høre, det, så jublede de jo helt vildt derinde, faktisk en anden spin også. Og så tænkte jeg, nu er det slut, så skyndte jeg mig ind, for det er den eneste interesse, jeg har i fodbold, og i boldspil i det hele taget, det er, når kampen er slut, så er tv-journalister flink til lige at pille en spiller ud, inden han har fået vejr, og inden han har fået slået hjernen til,
og så stille ham et lidt kompliceret spørgsmål. Og det er jo altså det pureste guld, der kommer ud af munden på den der. Det vil jeg jo ikke gå glip af heller. Jeg har da gennem åren haft held til at få optaget nogen på video også. Jeg har sådan en helt lille afdeling, en perlerække, kan man sige. Som jeg nogle gange spiller, når jeg kommer sent hjem, træt om aftenen. Det er sådan lige på, at jeg kan sagtens spille i halvt tempo, det kan jeg godt klare. En af de rigtig gode, synes jeg, er bare en lille bitte perle. Den der, det var efter en tabt kamp i øvrigt. Da de kom ud, så trækker de sådan en spiller ud og spørger ham, han er helt i opløsning. Hvad gik der efter din mening galt? Han siger, han kan næsten ikke få luft. Jeg tror simpelthen bare, vi skal score nogle flere mål. Det er sådan. Det er jo herligt. Det vil man jo ikke gå glip af. Men da jeg så kommer ind i stuen, så var det jo slet ikke det, de var i gang med. Vi var blevet europamester, det har jeg ikke tænkt over, så der skulle afsynges nationalsang. Min familie stod ret rundt om sofabordet, så ret som de nu kunne. Og de stod så tæt op ad sofaen, som de kunne. De kunne ikke helt ret. Knæene var en lille smule bøje. Det gør ikke noget godt for retstillingen, skal jeg lige hilse at sige. Men det er jo ikke det værste. Det værste var faktisk, I ved hvad der sker, når folk har siddet i en lædersofa og svedt i flere timer. Når de så rejser sig op, så ved vi jo godt, hvor både bukser og nederdel ender hen. Sidder uhjælpeligt fast. Og sådan stod det. Det var faktisk så meget, at min svine var i den blå plissere. Der har røven taget så meget, så den var helt stram her foran. Og så stod de sådan og sang. Der er et yndigt land. Og inde på skærmen, der stod nogle rødmose med i kort bukser og sang, det står med brede bøge. Jeg tænkte, det er ikke sandt det her. Det kan jo ikke være rigtigt. Det kan da ikke være rigtigt, jeg oplever det her. Og jeg kom sådan til at grine så meget, at jeg mistede al kraft. Jeg røg ned på knæ og sad og grine. Og da jeg var færdig og kiggede op, der skal jeg da lov for de store stier ned på mig. Meget røde. Min svine var stadigvæk sådan helt stram her foran. Og sagde, du er respektløs, sagde de. Så sagde jeg, så skulle jeg se jer selv bagfra. Det er heller ikke noget særligt. Men sådan er der jo noget altid, som man ikke skal forholde sig munter til, som man ikke skal slå til høre om, som man ikke skal lave tegninger over. Og det skal man også vise respekt. Når det gælder religion, så har det pint mig i de senere år, at man har været så meget efter Paulus, som man har. Jeg synes, Paulus er min mand, det er en god mand, ham kan jeg godt lide, han er en gammel kriger. Blev så apostel på sin gamle dag. Nu ved jeg jo ikke, hvordan Bibelen er skrevet rent praktisk. Jeg ved ikke, om nogen ved det. Men jeg forestiller mig, at der er gået nogen rundt med små blokke. I nærheden af hovedpersonerne, når så de har sagt stærke ord, så er der blevet skrevet ned med det samme. For det er så tit i citationstegn, de må have været lidt tæt på alligevel. Og hvis man nu forestiller sig sådan en aften, hvor Paulus har haft hul igennem til sit publikum, det har rigtig kørt for ham, stemningen har været god. De har måske drukket en del rødvin. De drak meget rødvin dengang. De lavede det jo selv af vand, har jeg forstået. Og det har rigtig kørt for ham, og så er der måske et par kvinder nede bagved, der er kommet til at grine for mig og ikke kan stoppe igen. Og det har været generende. Så kunne Paulus godt finde på, tror jeg, fordi han er meget temperament, og sige, og kællingerne holder kæft! Og det er så blevet en skrevet, kællingerne holder kæft. Og det kom med i Bibelen, og nu er det så grund til, at der er nogle præster, der ikke vil sige goddag til deres kvindelige kolleger. Det er da langt ude. Kommer vi da ikke udenom. Det er sådan noget. Det er sådan noget, vi går en del op i på Vestkysten, fordi og jeg kender en præst, ikke personligt, ved hvad man er. En præst, som ikke vil hilse på sin kvindelige kollega. En meget tynd, bleg mand. Det, der stikker i øjnene, når man møder ham, det er hans hænder. Jeg har aldrig set så små og smalle og blege hænder på en mand. Det er helt vildt. Jeg kunne forestille mig, at han har været sådan en stor dreng. Det har de da været bekymret i hans familie. Hvad skal der blive af ham? Han kommer aldrig til at kunne styre en hammer. Han siger, grave et hul. Og så kan det godt ske, at en i familien har sagt, jamen kan han så ikke blive præst? Det er trods alt bare som en lille skov, de skal bruge. Men, og det blev han så. Og når jeg siger sådan noget, så kan jeg godt risikere hjemme omkring, at der er nogen, der farer i blækhus og skriver læserbrød med det samme. Nu gør han også nar af Guds ord, svine.
Og det er fordi, der er nogen, der mener, at det er Guds ord fra ende til anden, hvad der står, at Gud har sat, selv semikolon har han deres stilling til at sætte, hvor de skal. Det er det, der hedder fundamentalisme, og det kender man også fra andre religioner. Der, hvor man kan komme rigtig galt af sted, det er, hvis man forholder sig formuntret til til nationale symboler. Og der er vi også meget forsigtige. Vi har på vores plakat i år, må jeg indrømme, Holger Danske. Det er der nogen, der synes var lige i overkanten. Men det var ikke for at garnere Holger, det var bare fordi, vi synes han skulle melde lidt ud. Han sidder lummeren i den kælder der, og jeg kender der heller ikke andre lande i verden, der har et nationalt symbol så tungt i øjen som vores. Og så den der med, når landet stander i våde, så vil han springe op som en fjeder og slå fra sig til højre og venstre med sit kæmpe svær. Jeg kan ikke få det frem på lystavlen, jeg kan ikke se det. Jeg mener, når vi har set gamle mænd rejse sig fra kolde bænke, hvor de har siddet for længe, de slår godt nok ikke nogen ihjel da. De er jo lykkelige bare, at de kan holde sig på ben. Men når det gælder flaget, der skal man træde varsom. Det er ikke noget, vi laver sjov med. Det gør vi heller ikke. Flaget, det, jeg synes, vi har et meget, meget smukt flag. Det synes jeg jo, at også svenskerne har. Men jeg synes måske nok, at nordmændene er lige lidt overspillet, men det må de jo om. Jeg vil bare ikke være med til det helligt. Altså, når man har været inde på en flagfabrik og se, hvordan det sker. De sidder bare der og syger sammen og sidder og griner og fortæller sjov historie. Men hvis man har været udsat for... De, der har været udsat for, som børn, når de har fødselsdag, og have en far, der tænkte, i år skal flaget op for knægten. Og han går ud og prøver at løse den der knude op, der har trukket sig uhjælpeligt sammen i årevis. Og han står der, fingrene er for tyk, han har ikke fået sine briller med ud. Temperamentet slår overhovedet ikke til. Og han står med flag op under armen her, ligner en trold ud for de dybe skove. Det er jo smukt. Det er meget, meget smukt. Far stod og kæmpe med snoren. Han skulle have flæget sat op. Knuderne drillede, og han manglede sine briller. Han spændte i hele sin krop. Han stod fuldstændig for krampe. Gav de frem nogle små hop. Og hans tænder beg hårdt i snoren. Flaget måtte jo ikke røre jorden. Men til sidst blev det stille til tops. Og det smældede rødt og hvidt i vinden. Det bar mine drømme med derop. Og himlen var blå. Jeg havde en højtid i min krop. Der var også flag på bordet, for jeg fyldte 8 år den dag. Der var sang, og der var grine, og flere gange i timen var jeg lige ude og se på de flag. Og det smældede rødt og hvidt i vinden. Det bar mine drømme med op. Himlen var blå. Jeg havde en højtid i min krop. Jeg havde en højtid i kroppen. Der var gaver, der var kage, mandsfest. Der var tillykknægt og klap på håret. Mor satte min livret på bordet. Men flaget var nu lige godt det bedst. Og det smældede rødt og hvidt i vinden. Det bar mine drømme med op. Og himlen var blå. Jeg havde en højtid i min krop. Skulle det blive nødvendigt for nogen, så nødvendigt, så de ikke kan lade være. Og hvis det ellers er for en ordentlig sag, så brændte bare det skide flag, som den klud det trods alt også er. Og det smælder rødt og hvidt i vinden. Det bærer mine drømme med op. Og himlen er blå. Jeg har en højtid i min krop. Himlen er blå. Jeg har en højtid i min krop.
Jeg får spørgsmålet rigtig mange gange. Hvordan oplever du forskellen mellem jyder og københavnere? Og det er jo et helt urimeligt dumt spørgsmål, som ikke kan besvare. Jeg har heller aldrig nogensinde besvaret. Det er simpelthen forhåndssvagt, og ikke mindst fordi det er for upræcist. Jyder, det er jo ikke bare sådan en entydig størrelse. Altså, der er typer og alt muligt. Og jeg ved, der er også jyder herover i København. Det har min gamle ven Erik Clausen fortalt mig. At der har været meget bøvl med især anden generations jyder, der står og hænger rundt omkring. Og også det der med københavner, fordi jeg må da være ærlig og sige, der hvor jeg kommer fra, hvis vi snakker om københavner, så tror jeg, vi er tilbøjelige til at mene alle dem, der bor øst for Slagelse. Så jeg tror, det der ligger i spørgsmålet, det er, hvordan oplever du forskellen mellem dem, der er født og opvokset i tyndt befolkede områder, hvor der er langt mellem mennesker, og dem, der er opvokset i tæt befolkede områder, for eksempel i byer. Og der er en stor forskel. Der er hastigheden, for eksempel. Vi er ikke så hurtige i her. Og så kan man sige, hvorfor er vi ikke det? Det er jo, fordi det behøver vi ikke at være. Hvis vi vil have ord, så kan vi bare tage ord. Og hvis vi ikke vil have ord, så kan vi bare lægge lidt. Der er ikke nogen, der tager, så kan vi bare tage senere. Og så er det jo ikke her, når vi bor herovre i en uge, og der føres jo fine debatter og diskussioner på rimelig høj plan og med lødigt indhold. Og det går jo over stok og sten, og det er meget interessant at lytte til. Og man står på sidelinjen og får hele tiden den tanke, her har jeg egentlig en pointe, jeg godt lige ville have skudt ind her. Men det lader sig ikke gøre, for der er ikke hul. Mange har jo lært sig at snakke på indåndingsluften også, sådan at der slet ikke er noget. Og det kan godt virke lidt frustrerende, når man så endelig bliver hul, så fyrer man den af. Og så glemmer man, når de skifter emne en 3-4 gange siden. Og så ved de ikke, hvad det handler om, og så er ordet bunderøv presser sig på ved nogen. Sådan er det ikke, altså der hvor jeg kommer, for vi kan se på en mand længe før, når han vil til at sige noget. Det kan være, han ikke har snakket hele dagen, det kan også være, han ikke har snakket dagen før. Og hans halshul er mere eller mindre føget til. Så starter han altid med lige at rydde op i det. Så ved vi, nu kommer der noget, så giver vi plads, og så, derfor bliver vi aldrig nogensinde hurtige. Der er også en anden mærkelig ting. Hvis man tog folk i mit område og proppede ind i en bus, som vi kalder en rutebil, så mange, at de skulle stå op midt imellem sæderne, og så stå så tæt, så de stod helt og rørt ved hinanden, det ville vi have det meget, meget dårligt med. Det vi ikke gear til. Men jeg så på Rådhuspladsen en dag, den ene bus efter den anden kom svingen ind. Der var fuldstændig proppen med folk, der stod og kunne næsten ikke få luft. Og de tog det helt som om, det var en naturlig ting. De har en egenskab, som vi mangler. Det minder lidt om, I kan godt huske de gamle fotografiapparater, inden vi fik digitale. Det var sådan noget med et hoved, tre hoved og bjerge, man kunne sætte dem på. Og det er ligesom herovre, kan jeg mærke, der er man i stand til, når man står så tæt, at sætte blikket på bjerge. Det kan vi ikke vide tilbøjt, det er bare at sætte på et hoved. Og så forholder vi os til alt, hvad der er omkring. Altså, det er fuldstændig åndssvagt, det behøver vi jo ikke. Det er virkelig, som står og tænker, han ser dårligt ud, må det ikke, han er på vej til læge? Og hvis der dukker en, hvis der ikke kommer en med bussen, som vi ikke kender, så spørger man dem omkring, siger, ved I, hvem han er, ham derhenne med den store næse derhenne? Så siger de, jamen det var da ham, der blev gift med Smeds datter i sidste måned. Når det var ham. Så har vi en mærkelig interesse i den slags. Så kan man sige, var han egentlig ikke københavner? Jo, det var han, her for Roskilde. Jeg har en sang her, der handler om, om sommeren, når himlen er blå og solen står højt, så kan det en gang imellem i sjældent tilfælde ske, at det giver sig til at regne helt vildt. Simpelthen giver sig til at styrte ned. Og så sker der det, at folk de styrter ind under markiser og ind i opgang og steder, hvor der er læ og ly, og så står de der helt tæt sammen. Og så sker der det samme, altså vi står sådan og vogter lidt på hinanden. Og det er det samme i busser, at når man har stået lidt så tæt sammen, at man kan mærke hinanden, så bliver vi utrygge, og så skal vi sige lyde ud af halsen. Så skal vi sige ord, det er ligegyldigt, hvad det er for nogle ord, der skal bare siges ord hele tiden, ellers er vi meget utrygge. Det kunne for eksempel være, hvis det var bus, så ville vi sige, det er der utroligt så mange, der er med bussen i dag.
Og det kan man så tilslutte sig hele vejen rundt. Ja, det er da helt... Det er da helt vildt. Og når den så går i stå, og vi begynder at blive utrygge igen, så kan det være, der en der nede bagfra, der råber. Ja, i går var der jo ikke ret mange med. Så kan den køre lidt igen. Og lige sådan, når vi står for eksempel under markisen der, helt tæt sammen, så er der altid en, der lige tager det værst ved at sige, det er da utroligt, som det er kommet til at regne. Og det er vi enige i alle sammen, ja, det er da helt fuldstændig mærkeligt. Og så har vi trykket så længe, og bliver der stille, så er der en, der siger, havde vi egentlig ikke også sådan en dag sidste år? Og så kan vi nemlig snakke længere om, det var sidste år, eller det var år før, for det kan vi ikke rigtig huske alligevel. Og bliver det ved med at regne, så kommer der lige frem små noveller om folks barndom, hvordan det regnede dengang og sådan noget. Det er fantastisk. Regnen faldt fra den på den solvarme vej. Kom det fuldstændig bag på folk. Hvor kom den fra? Himlen var blå. For mange virkede det nærmest lidt unaturligt. Det duftede af støv, der ikke mere var støv. Men som snart vil blive det igen. En dag med en barnevogn råb, mens hun løb. Det er da fuldstændig vildt, som det regner. Under markiser stod folk i ly. Det holder snart op igen, det her, sagde en mor. En bleg lærerinde sagde med forsigtigt smil. Nu bliver byen da snart så ren, så den skinner. En dame fortalte nu om den gang hun var barn. Hende og hendes kusine skulle være brudepiger. De var pynte og fin, og så lige pludselig kom regnen og ødelagde det hele. En mand fortalte noget om et hul i et tag, og en anden mand kunne en vældig lang en om noget mentalt tur. Et kor faldt ind med et muntert refræn. De sang, ingen har nogensinde taget skade af lidt regn. Så standsede regnen lige midt, som om Gud havde drejet på sin hane. Solen kom frem, og luften blev klar. En stakkels solsort kom helt i ekstase. Folk gik glade og opstemte hjem. Alle havde fået sagt et eller andet om regn. Det blev en smuk og en indholdsrig dag. Om aftenen fik mange kage og alt muligt til kaffe. Det blev en smuk og en indholdsrig dag. Om aftenen fik mange kage og alt muligt til kaffe. Alt muligt til kaffe. Jeg stod inde i en slagterbutik en dag. Jeg var sat ind for at hente hjemmelavet italiensk salat. Det er der mange, der godt kan lide. Det er jo grønærter røget op med mayonnaise.
Og mens jeg stod derinde, så det er sådan en meget velrenommeret slagter, der var kø derinde der næsten altid. Og så jeg havde god tid til at stå og vente og se på de andre, der var der. Jeg fik øje på et ældre ægtepar, som jeg ikke kender personligt, men jeg ved, hvem de er. Manden er sådan meget, meget tilbageholdende, stilfærdig, nærmest lidt selvudslættende, venlig mand. Man kunne næsten sige en homo emeritus. Forhenværende mand. Konen var der sådan lidt dragonhest over. Hun var rundt i forretningen på en prikkerunde, kan man sige, og prik lidt i alt kødet, mens han trak sig hen til vægen og stod derhen. Jeg kender ham, fordi han er sådan en, der i lige så mange år, jeg kan huske, der har han forskyndet det offentlige rum ved at fløjte meget højt og meget rent og meget fint. Og i ved, der er to slags. Der er dem, der fløjter melodier, som man kender, som man egentlig godt kunne fløjte med på, hvis man ville. Og så er der dem, der improviserer. Og ham er han jo til de sidste, og det er også de mest interessante. De er gode. De er jo meget, meget generøse med virkemidler og sådan noget, når de fløjter gennem byen. Det er jo med glissando og triller og vibrator og det hele. Der bliver ikke sparet på noget som helst. Afhængig af selvfølgelig, hvad humør de er i. Jeg har gået mange lange omveje efter sådan nogle for at høre, hvor de ender hen rent musikalsk. Og jeg har kommet til den konklusion, at de ender slet ikke. De fortsætter bare. Og det er fantastisk. Og de bedste af dem, når de når en vis alder, så mister de selve fløjtelyden. Den forsvinder. Så bliver der bare sådan... Og det var der, han var kommet til ham her inde i slagsbutikken. Mens konen gik og prikke, der stod han hen ved vægen lige stille sådan... Og så tænkte jeg, jeg vil hellere høre, hvad det er, han laver. For jeg kunne ikke rigtig høre det, så jeg stillede mig hen ved siden af ham, som om jeg studerede et prisskilt. Og det var de fineste melodier. Det var fantastisk så smukke melodier, han lavede. Og jeg var den eneste, der hørte det. Jeg følte mig meget privilegeret. Jeg kunne heller ikke lade være med at tænke mig, om ikke nogen af de gamle, klassiske komponister har haft det på samme måde. Altså med... Og så gå ind og skrive ned, når der var noget. Jeg tænker på sådan en som Johann Strauss, valsekongen. An der schönen blauen Donau, den er jo ikke kommet af ingenting. Det kunne da godt være en dag i det strauske hjem, hvor de har fået kraftig kost. Eisenbein mit Sauerkraut, eller et eller andet. Det er sådan noget, det godt står lidt op, når man spiser det. Og det kan være, at Johann er gået en tur uden for huset, for lige får til at synke lidt ned igen. Og så han går lige stille der og visste lidt. Og så har han tænkt, det er sgu da en der schöne blauen Donau, det er. Händel for eksempel, der er der slet ingen tvivl om, at Händel han var sådan en også. Prøv at tænke på largoen, som vi bruger til begravelser, den er så smuk. Det er sådan en lang nedadgående tonerejning. Det kan da godt være, han kan på den sags skyld at stå inde i en slagterbutik og øve sig i at gå dybt. Sådan tænkte jeg, det er da largoen, jeg er i gang med hjem og skrive ned. Vi ved det ikke. Men de, der improviserer på den måde, de gør det, at de bruger alle de musikalske genrer, de har været i berøring med hele deres liv. Det blander de sammen til sådan ret personlige ting. Og det er meget spændende. Det er lidt det samme, der er sket med en portugisisk folkmusikform, der hedder fado. Den rummer altså også ingredienser fra hele verden. Jeg var i Lissabon en dag, og jeg vidste, der var noget, der hed fado, men jeg forbandt det ikke rigtigt med noget. Før jeg kom ind i en fado-restaurant, det skulle I prøve, de der ikke har prøvet, det er helt fantastisk. Der får man serveret god mad, og så kommer der en gang imellem for eksempel en fado-sanger ind, med et sort sjal over skulderen og to guitarister i hælene. Og så synger hun tre fadoer, går de ud igen, kommer ind igen senere, synger tre fadoer. Og det er helt vildt smukt. Det er meget, meget vemodigt og nærmest trist. Og det er det, fordi, jeg lader mig fortælle, at genrerne opstår ved, at sømandsenker i gamle dage måtte ernære sig ved at gå ud på havneknejper og synge deres længsel og sorg ud. Og derfor blev det så trist, som det er. Der var især et nummer, der var helt magisk. Shuba hed det. Og jeg tænkte, der skal jeg have fat i teksten, jeg skal have den oversat og gendigte og hvad der nu skal til, og så skal jeg tvinge Signe Svendsen til at synge den,
fordi hun er den eneste, jeg kender, der har en stemme, sådan umiddelbart, der kan synge en fado, og som har det specielt talent, der skal til. Og jeg fik en herboende portugisisk kvinde til at lave en grov oversættelse, og da jeg så de store, flotte, poetiske billeder, der var tale om her, så viste det, at det skal holde mig fra. Det kunne jo ende i det, der hedder røvbalisering, hvis jeg begyndte på det. Så i ren og skær bødighed, så afstod jeg fra det og sagde til Signe, ved du hvad, det går ikke, det kan jeg ikke. Det ville være vandalisme, hvis jeg rører ved det. Så det må vi opgive. Og så er Signe siger, jamen kan jeg så ikke bare, kunne man forestille sig, at jeg bare sang den, som den er? Jeg kan da godt synge portugisisk, som om det var helt naturligt. Så sagde jeg, jamen det kan man da godt forestille sig. Og det er så det, hun vil gøre nu for jer i aften. Bye.
no vidro, trazendo a Vi var faktisk udsat for op i Aalborg, der kom der en høj, tynd mand op, meget bevæget, og sagde meget stilfærdigt til mig: helt ærligt, er det ikke ubehageligt for dig, når Signe får sådan langt bifald? Og der må jeg selvfølgelig sige, at jeg synes, det er så fortjent, men jo, det er ubehageligt. Det gør ondt, det gør det. Og jeg kan se, at vi skulle faktisk have holdt pausen. Så det vil vi gøre efter næste nummer. Jeg var i København en dag, og det er sådan, når jeg er i København, så benytter jeg så vidt muligt lejligheden til at køre lidt i elevator og sådan noget. Jeg synes, det er altså... Det har vi jo ikke meget mulighed for, der hvor jeg kommer fra. Og vi synes stadigvæk, det er lidt sjovt det der, og så bliver man bare... op. Jeg bliver også tit spurgt, når jeg kommer hjem: Nå, prøver du den rullende trappe? Det synes vi virkelig er noget. Jeg har min bror med over en dag, og... jeg lover ham en tur på den rullende trappe ind i magasinet helt op til toppen. Og det har han glædet sig rigtig meget til. Og så stod vi derinde, og jamen det kan I selvfølgelig ikke sætte jer ind i, men også der kommer derudfra, når vi står foran sådan en rullende trappe, så kan det være svært at vælge lige, hvorfor trin man skal stå på. De er jo helt ens, de bliver ved med at komme der, og man kan... Og min bror og mig, vi stod ved siden af hinanden, og jeg hørte han stod og sagde: hey, der kom... Hey, der var... Hey, der var ikke mere... Og det er jo ligesom, at man skal hoppe ind i Zip-tog. Det går bare slet ikke. Og der dannede sig kø bag ved os. De kunne ikke komme på trappen. Og så var jeg sagde til ham: nu tæller jeg til tre, og så står vi altså bare på. Ja, det var han med på. Jeg talte til tre, og jeg stod på. Hans kop fik kun det ene ben på. Så han gik fuldstændig i spagat. Det så helt galt ud. Og da vi nåede op til enden af trappen, der lå han ned på trappen. Og jeg tænkte, hvordan får vi ham af her? Men det løste sig af sig selv. Han blev bare nærmest skubbe i land. Der hørte jeg også ordet bunderøv blive sagt fra flere sider. Men jeg var i København en dag, hvor jeg skulle med elevatoren op på 6. etage. Og det var ikke for sjov, det var fordi jeg skulle derop. Og da vi var kommet til første sals højde, der takkede jeg min Gud for, at det ikke var Empire State Building, vi var på vej op i, men det selskab, jeg har fået i elevatoren. Vi var to mand derinde. Han var væsentligt kraftigere end mig. Sådan oplevede jeg det i hvert fald. Væsentligt kraftigere end mig. Og vi stod der face to face. Vom mod vom. Vores maver var sådan presset helt sammen. Det var meget, meget ubehageligt i øvrigt. Og jeg var da også ved at overveje nok, om man skulle vende sig om, så vi ligesom stod i række. Så fut, fut, fut. Men det ser jo også dumt ud, når man kun er to. Så vi blev stående, og så prøvede vi bare at passe på med ikke at ramme hinandens blik, for det var slet ikke til at holde. Men det spændt, vi var kommet i. Men så ved I godt, jeg ved ikke, hvad det er for en idiot, der har fundet på, at der skal være spejle på tre sider i en elevator. Hvor er det dog en dårlig idé. Det var lige meget, hvor jeg så hen, så var det grimt, grimt, grimt. Så jeg til højre, så jeg hans flæske fede nakke og hans skalle ise. Så jeg til venstre, så jeg min egen. Og det var i en vinkel, så den fremstod som en uendelig række af fede nakker. Så lod jeg blikket glide op af, der ramte mit øje et lille skilt, der lidt håndeligt sagde: max 3 personer. Jeg ved da virkelig ikke, hvor den tredje skulle være hen. Men... jeg kendte ikke ham, jeg stod overfor der. Vi var bare fuldstændig ind i bygningen, fordi vi skulle samme sted hen. Og da vi var på vej ind, vi skulle op på sådan en stentrap, ned ved foden af trappen, der lå der en ung mand, der har indtaget et eller andet, han skulle have økonomiseret lidt med. Og også ude for landet, vi er vant til, når der ligger en mand på fortovet, så danser vi altid op og lige pærer lidt til ham med foden. Men det var der ikke noget med her. Ham, den anden, han gik foran mig, han skrev bare over og gik ind.
Så det, jamen, sådan er det jo så nok her. Så det gjorde vi så. Da vi jo nåede til tredje sals højde, der kunne jeg ikke stå sådan mere, uden at sige lyd ud af min hals. Fordi vi stod så tæt. Og så sagde jeg, det er jo egentlig trist med sådan en ung mand, der ligger dernede. Ja, sagde han, så må han jo tage sig lidt sammen. Så det har jeg slet ikke tænkt. Det var altså virkelig en aha-oplevelse, det kan jeg sige. Jeg har gået og tænkt sådan på noget med noget socialt netværk og sådan noget. Og det, der slog mig og egentlig chokerede mig, det var, i hvor høj grad manden jo egentlig har ret. Det var jo bare det, der skulle til. Det var genialt sagt på en måde og tænkt. Og jeg er da egentlig også glad for, at det er en holdning, der breder sig i dansk politik med lynets hast, fordi jeg tror, at vi kommer til at spare penge på den måde. Jeg synes faktisk, det var så fint, at jeg har lyst til at køre ned igen til ham dernede, hvis jeg nu ikke selv har tænkt på, altså, hvor enkelt det egentlig er. Og så sige til ham, ved du hvad, hvis du tager dig lidt sammen, Mark, så har du foden under egen havegrill inden ret længe, det er helt sikkert. Det er godt nok med velstand til alle, men hvor skal pengen komme fra? Alle kan få penge, jeg selv narkomaner kan få. Der synes jeg, grænsen må være, dem vil jeg ikke forsørge. Det er selvfølgelig trist, at de sådan går og sprøjter sig selv med morfin. Men de kunne jo prøve at lade være med at gøre. En bitte dyng fjer på vejen, en fuglung helt på et flag. Fløj lige fra reden og ned foran bilen, og verden er ligeglad. Den var selv uom, som det gik. Den kunne jo bare have passet på og så ikke være så glad. Børn render hjemmefra, fordi de vil ikke gå i skole. Og de drikker og spiser piller, skaber sig fuld. Så må det offentlige hjælpe dem med penge som noget pjat. Lad dem sprøjte sig ihjel, hvis de vil, men hold neglen fra. De penge, vi betaler i skat. En bitte dyng fjer på vejen. En fuglung helt kørt flad. Fløj lige fra reden og ned foran bilen, og verden er lige glad. Den var selv uom, som det gik. Den kunne jo bare have passet på og så ikke være så glad. En ved af sin egen lykkesmed, de siger næsten sig selv. Men der vil jo altid være nogen, der slet ingenting vil. Nogen tager eksamen, og nogen får rotaru hjemme. Andre vil heller bare splitte sig selv fuldstændig af. Men det må jo være deres eget problem. En bitte dyng fjer på vejen. En fuglung helt kørt flad. Fløj lige fra reden og ned foran bilen, og verden er lige glad. Den var selv uom, som det gik. Den kunne jo bare have passet på og så ikke være så glad. God pause. Ja, her holder Niels & Company sig en velfortjent pause, lige indtil næste fredag kl. 20, hvor du kan grine med til anden halvleg af showet. Kan du klare flere finurligheder, så grib fjernbetjeningen og slå over på DR2, hvor aftenens satire byder på normal vejse, og senere et kort opsamlingsheat med alt det bedste fra premiereugen hos det nye dagsaktuelle tjenesten. Her også på DR1, der fortsætter vi aftenen med en tv-avis.